Velkommen til torsdagens klip her på Heavy Betting, her på Web TV, hvor vi skal prøve at gøre dig rigere på den sjove måde. Fordi som I så prallende siger, så er det Heavy Betting for vindere. Igen i dag har vi spilchefen Steffen Dam med os her i studiet. Velkommen til dig, Steffen. Tak. Og i dag der tager vi et helt nyt kontinent at spille på. Vi har i hvert fald ikke gjort det endnu her i programmet. Men African Cup of Nations er godt i gang. Der er vi faktisk kommet til semifinalerne. En turnering, som var altså rigtig, rigtig for lige ud af posen. Var den rigtig røvsyg i de hele runder. Men så sker der lidt i kvartfinalerne. Ja, det har faktisk egentlig været overraskende gode kvartfinaler. Så også lidt forskelligt om, hvilken gruppe. Den gruppe med Equatorial Guinea, den var rigtig nok røvsyg i en runde. Så det er nok ikke helt forkert at sige det. Men der er blevet givet godt los på den i kvartfinalerne, og det kan man jo håbe på, at gentager sig i semifinalen. Det vil jeg godt have lov at stille mig lidt mere 20 år for, fordi specielt Equatorial Guinea er ikke et hold med mål i normalt. Og til gengæld er de faktisk meget godt organiseret. Og de to ting lagt sammen gør, at de endnu ikke har spillet en kamp med over 2,5 mål. Altså nu slynger jeg bare en vild tese ud og siger, at der sidder muligvis en enkelt eller to låse med, som ikke er helt velbevandret i Equatorial Guinea. Hvad er det for et landshold? Ja, men det er et, vil sige, det er, at deres største stjerne er en nationaliseret spanier, der hedder Ensuet, der spillede i Mallorca, som faktisk har spillet en del kamp for det spanske U-landshold, som så sjovt nok ikke helt var god nok til Spanien. Men det er ikke et hold, som man har hørt så meget om. Altså Ghana kender vi kender Senegal eller Cameroon osv., men Equatorial Guinea, pas. Nej, det er korrekt. De var værtsland for 3 år siden sammen med Gabon. Nu er det så selv, fordi Marokko sprang fra i målet, og det skal der med, at de faktisk ikke engang nåede til den sidste kvalifikationsrunde i kvalifikationen, for de røg ud i indledende kvalifikation. Ja. Så men vi fik så lov at komme ind ad bagdøren, fordi de overtog værtskabet i halvtolvte time. Så det var ikke et hold, man havde de vilde forventninger til. Men ikke desto mindre, så er de altså gået til semifinalen, og her der skal de op mod Ghana. Ja, så altså først og fremmest skal man sige, uden at jeg skal komme med konspirationsteorier, kan man da godt være så ærlig at sige, at hvor der var mange, der har snakket om dommerhjælp til Katar ved håndbold-VM, så kan man i den grad også tale om dommerhjælp til Equatorial Guinea ved de afrikanske mesterskaber. 0-0 i en kamp, de skal vinde over Gabon i sidste gruppespilskamp, får et fuldstændig vanvittigt dømt straffespark til 1-0 og går videre på det. Ja. Spiller kvartfinalen mod Tunesien, 1-0 til Tunesien, 92-20 minut. Ja, det var nok et straffespark, der ikke blev bedømt ret mange andre steder end i Equatorial Guinea, som de får lov at udligne på der. Så det skal man selvfølgelig have sig for øjet, men på et eller andet tidspunkt, så stopper festen, og det tror jeg, at altså, det ghanesiske landshold, det er bedre end Equatorial. Ja, selvfølgelig er det. Det så vi under VM. Det er jo faktisk et rigtig godt hold, som blandt andet spillede 2-2 mod Tyskland i en forrygende kamp. Og det er, altså rammer de dagen, så kan Equatorial Guinea er ganske enkelt ikke været med. Nej. Altså, så simpelt er det. Og man kan sige, at Ghana store forventninger til dem inden, og startede noget famlende ud i gruppen, men er blevet bedre og bedre, som turneringen er skrevet frem, og helt overlegne mod Guinea her i kvartfinalen, og jeg har også lidt på fornemmelsen, at de bliver for stærke for Equatorial Guinea. Da Equatorial Guinea sidst var vært, der røg de i kvartfinalen til Elfenbenskysten, hvor de også havde lige snedet sig videre med nogle med lodder og triser, og så da de virkelig mødte klasse, og så sluttede. Så var det slut. Og det bet, vi skal ud på i dag, Dam, det er lidt et dobbeltbet, fordi du kommer til at spille på, at Ghana, de vinder. Det gør det til gengæld ikke så stort, fordi der kommer maks 2,5 mål i kampen. Ja, det er jo i reelt set det samme som at spille 1-0 eller 2-0 til Ghana. Eller ikke reelt, det er det samme. Ja. Og der synes jeg, 3,40 er en fin betaling på det. Normalt er kvartfinalerne eller semifinalerne i African Cup of Nations ret målfattig. Der er sådan en tradition for det. Altså, det er bare hele den indledende runde jo også. Det var meget målfattig. Dels det, og dels, jamen, altså Equatorial Guinea, de har lukket 2 mål ind i 4 kampe i hele turneringen. De kan et hold, der lukkes. Altså, de er rimelig godt organiseret, men modsat må man også sige, altså som sagt, jeg tror Ghana over 90 minutter ganske enkelt bliver for stærkere. Ja. Og det var lidt det samme mod Tunesien, der også bare var et bedre hold, og det lå egentlig i luften, at de skulle vinde 1-0 eller 2-0 Tunesien, hvor efter de så får den her horrible dommerkendelse med sig. Ja. Det kan man selvfølgelig ikke afvise, at der er en ny dommer, der kan finde på at gøre i dag, men
Men skal vi ikke gå ud fra, at der bliver dømt nogenlunde retfærdigt i dag, og så tror jeg, at vi har rigtig godt inde på Ghana under 2,5 mål til 3,40. Til 3,40 har du nemlig fundet. Hvor har du fundet den henne der? Danske Spil. Hos Danske Spil? Ja. Godt så. Hvor langt nede vil du sige, at her der er stadig værdi at spille det her? Ja, men det er også lidt et chancespil, så, ja. Så jeg vil sige ned til en 23-25 stykker. Ja. Længere ned skal man ikke. Altså, det er jo ikke. Skal vi sige 3,25? Ja, lad os sige 3,25, ja. Fordi det siger sig selv, at jamen, det er jo, vi er lidt ude i noget spekulationsspil, men jeg synes, til prisen, synes jeg... Til prisen 3,40, der er det værd at tage chancen. Og det er det, vi gør. Det er jo en del af at være sportsbettor, det er man en gang imellem, så er man altså nødt til at stikke ud og tage chancen, hvis man synes, at der er værdi i den. Og lige præcis det der med at finde værdien, det er altså en af de absolut spidskompetencer, vi har haft herinde. Find værdien, inden det ændrer sig. Markedet arbejder jo hele tiden, og her der er der altså endnu en gang... Lykkes dig, Adam, at finde noget, som du synes, der er værdi, i hvert fald 3,40 med det her kombinationsspil. Det var, hvad vi nåede i dag. Kig med igen i morgen.